Du kan være med i smukfyr.dk. I det her program skal vi besøge Markus. Og Markus var ham fra de unge truckere, som var i USA et helt år for et lille praktikophold. Men inden da skal vi lige følge op på det sidste program, hvor vi besøgte Therese. Og hvis ikke du har set den film, så ligger der selvfølgelig en beskrivelse til den film, hvor vi besøger Therese fra de unge truckere, i beskrivelsen af den her film. Udover det, så var vi inde over et produkt, som hed Ergolash, eller stadigvæk hedder Ergolash, som er de her båndstrammer. Og rent faktisk, så var der en del mennesker af jer derude, der kommenterede på filmen, både med hensyn til Dynello og med hensyn til Ergolash, at I bruger dem, og I er super glade for dem. Jeg glemte at nævne en lille detalje, fordi der findes også i det her sæt fra Ergolash en adapter til at sætte på krogen, så hvis du sætter krogen på modsat side af køretøjet, kaster dit bånd over på den anden side, jamen så bliver krogen på plads, fordi der er en lille magnet i den her, så man let kan skrue fast på alle de systemer, der allerede findes den dag i dag. Og desuden så skal du ikke bruge både bånd og båndstrammer for at kunne køre det her system. Du kan faktisk nøjes med at købe selve båndstrammeren, og den her magnetdub, den kan du også købe løs, hvis det er. Og sidste ting, hvis du er interesseret i at købe dem her, så er en af de store partnere, der har det her, det er faktisk allerede Europarts. Så hvis du er inde i butikken næste gang for at købe de her, så køb den Ergolash, fordi den sparer dig for tid. Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. Jamen, Markus, tak fordi du vil stille op. Kan du ganske kort fortælle mig, hvad er der sket siden de unge truckere? Hvornår var du derovre, og hvor længe var det i det hele taget, du kørte over i Nordamerika? Jamen, der er sket faktisk rigtig meget siden de 5 år. Og Canada, der var jeg over at køre i 2015. Jeg kørte fra start februar sådan cirka til start december. Der var jeg over at køre i Nordamerika. Jeg kørte for et transportvirksomhed, der hed ADTS. Der lå op på den kanadiske østkyst i en by, der hed Moncton og Rexton, og jeg kørte for Rexton. Hvad vil du sige altså for os andre, der ser Nordamerika, det er jo super fedt drøm. Er det virkelig så fedt at køre i Nordamerika, som alle siger? Altså, når der er mange, der snakker om, når jeg snakker med de gamle chauffører herhjemme, de snakker jo om fartskriver og alt sådan noget, og Anders Sandskiver og alt sådan noget. Altså Nordamerika, det er jo en helt anden liga, da jeg kom derover. Der kørte de med logbog i stedet for, jo. Så det var jo med kuglevæd, eller hvad det hedder, med blyanter og lineal, man sad og krydsede ned, hvor lang tid man har kørt. Og jamen, hvis du havde kørt 100 km, jamen, så var det en time, du havde kørt, ikke? Det var lige meget, om du havde holdt i kø, eller hvad fanden det var. Der krydsede du bare ned, det var en times kørsel. Og selvom du var så kommet ind klokken 18 om eftermiddagen, og du kunne lige se, at det passede ikke, for du faktisk kom ind klokken 16, og du har kørt de der 100 km per time, ikke? Så krydsede man lige ned til klokken 16, så var man lige klar 2 timer før morgen til at køre igen, ikke? Hvad siger reglerne generelt? De har nogle andre fartbegrænsninger, og hvad med køre-hviletid? Hvad siger reglerne nu? Ja, men køre-hviletid i Canada, der var den delt op i 2 kategorier. Der havde du den nordlige grænse, og der havde du en sydlige grænse. Og hvis du kørte i det nordlige område, altså det er helt deroppe, hvor, altså det er ikke engang deroppe, hvor kravene vender. Altså det er virkelig ude i ingenmandsland. Der må du køre i 16 timer i et streg uden pause. Der giver du bare gas. 16 timer? 16 timer. Og så når du kører ned i en sydlig del, som jeg altid gjorde, der hed den 13 timer uden pause, der kører du bare igennem. Og når du krydser ned til USA, der må du køre 12 timer, men du skulle holde pause mellem 5. og 8. time. Så skulle du lige ligge en halv time, sådan som du selv har lyst til, ikke? Så derfor så var der jo sådan en lille kicker, når du kom ned fra USA, og du kunne lige se, jeg har altså kun 2 timers køretid tilbage, ikke? Nu er jeg næsten oppe på den 11. time, ikke? Men så krydser du lige over grænsen til Canada, og så kommer du op på de 13 timer, så har du lige en time ekstra at køre på, ja. Så har du lige lidt at gøre med igen. Hold kæft, for fedt. Nå, hvad med fartbegrænsninger? Der er jo nogle andre regler, er der ikke? Jo, der kører du lige så hurtigt, som der står på tavlen, mindre der er andet angivet. Så hvis der står 110, så kører du 110. Jeg har hørt fra nogle af de chauffører, jeg ved ikke om det passer, men jeg har hørt fra nogle af de chauffører, der har kørt de lidt længere ture ned i USA, ned til Texas. Der har de faktisk set nogle strækninger, hvor de må køre 120 lovligt. Med en lastbil? Med en lastbil, med 40 tons. Med 40 tons. Men det er jo maksbegrænsning på vægt, er det ikke? USA, de er meget vægtforskrækket, kan man sige. Det er maks 40 tons. De har mange, de forskellige delstater, de har deres egen vægtgrænser, men den nationale vægtgrænse, den er 40 ton. Og så oppe i Canada, der kører de jo så med 3-akslet sættevogn i forhold til USA, der kører de kun med 2-akslet, ikke? På grund af vægten. Men Canada, der må du køre med lidt mere. Der tror man næsten køre med 45 eller 50 ton, tror jeg, eller sådan noget lignende.
Lad os spole filmen tilbage. Hvordan kom du egentlig afsted på den her tur? Altså hvis der sidder nogen derude nu, som tænker, shit mand, det gad jeg godt at prøve i min praktik, det der. Hvordan gør man det her? Jamen, jeg tog kontakt til en, der hedder Magnus Købke, der sad på en skole i Vejle, hvor han havde startet sin udviklingsprojekt op, som det her et år bag rattet i Canada, som det hed. Man kan også se på nogle af de tekniske skoler, der var kæmpe plakater om det. Og der tog jeg kontakt til ham, og så siger han, jamen, det kunne da godt være, at du er blevet interessant for det virksomhed, vi arbejder sammen med over i Canada. Så han siger, jamen, vi tager lige kontakt til deres sikkerhedsrådgiver. Og så siger jeg, jamen, han vil gerne have et interview med dig over Skype. Så der en eller anden aften, der sad jeg og holdt interview med deres sikkerhedsrådgiver. Sean Sturgeon, tror jeg, ned. Og han spurgte lidt til, hvad jeg har kørt, og hvad er erfaringer og sådan noget. Så siger jeg har da prøvet at køre lidt træk og trailer og sådan lidt. Så siger han, prøv at, hvis du har lyst, så må du gerne komme over. Fint nok. For en ting, som Nordamerika, eller som de nordamerikanske vognmænd, de godt kan lide, det er europæiske chauffører. Altså især Canada og USA, de elsker europæiske chauffører, for de går mere op i tingene. De har mere forståelse for vogntoget, og de har mere forståelse for, hvordan man læser godset. Og de kan også, altså de er bedre til at bakke med en sætvogn, generelt, ærligt talt. Altså. Det er også, så de vil gerne have mig med det over at køre. Så der kom jeg afsted og fik mulighed for at køre et års tid. Så når du søger normalt med arbejdstilladelser, så skal gå over og køre for en vognmand over, der kører du så 2 år, fordi de vil gerne have udnyttet hele arbejdstilladelsen, ikke? Og det er også fordi, når du skal arbejde som udenlandsk arbejdskraft i Canada, der skal du betale for flybilletten. Altså vognmanden skal betale for flybilletten, han skal betale og sørge for, at han har en husleje eller et sted at bo, og han skal sørge for en mobiltelefon. Det er de 3 krav, der er til udenlandsk arbejdskraft, når man skal arbejde i Canada. Og så vil jeg også helt klart anbefale, hvis man skal prøve det, så skal man køre i Canada. Fordi der er lidt, det minder lidt ligesom her hjemme i Danmark, at der er lidt et sundhedssikkerhedsnet, og hvis du kommer til skade, du kommer i problemer, ikke? Der er lidt mere i USA, der er du ligesom efterladt til dig selv, ikke? Du er lost, hvis der sker noget, ikke? Så, og det var en fantastisk oplevelse. Jeg kørte mest op på en hele nordamerikanske østkyst, det var der, jeg lå og kørte. Helt ud til det vestlige Illinois, og op til det nordlige Wisconsin, og deromkring lå jeg også og kørt. Og så var jeg lige nede og se Memphis, hvor jeg var nede og se omkring Tennessee, hvor jeg faktisk havde en hel dag i Memphis sammen med min oplæringschauffør. Så vi var inde og se Sun Record Studio, hvor Elvis havde sin start på sin karriere. Og vi så også, hvor Martin Luther han blev skudt, og vi fik set Graceland på afstand. Altså, så når man tager over og kører de der ture, og man planlægger det lidt undervejs, så man kan se, jeg har lige, hvis jeg kører lidt ekstra igennem, ikke, så kan jeg lige have en ekstra dag, inden jeg skal læse af. Ikke? Så kan man tage ud og se en by, eller få en god oplevelse, ikke? Spise noget spændende mad, eller et eller andet. Du fortalte før, da vi snakkede, da jeg lige mødte dig, så siger jeg, men hvad var din status, da du tog afsted? Og du havde jo faktisk en kæreste, da du tog afsted. Eller det var faktisk hende, som sendte dig afsted, var det ikke? Jo, det var lidt. For jeg var inde på en demonstration foran Christiansborg i 2014, omkring sommeren, tror jeg det var. Og det var sådan lidt, hvor man fik kendskab til, hvordan de østeuropæiske chauffører, hvordan de boede på landevejen her i Europa. Og så mens jeg gik den mellem boderne, så var der den her udviklingsfond, der reklamerede mig for at komme en tur til Canada og køre et år. Og så sagde min kæreste så, men var det ikke noget for dig at komme ud og køre og prøve det her? Og så siger jeg, kan du se mig bumle rundt over på de nordamerikanske landevej? Jeg tænkte, du må da være helt tosset. Og så siger han, men det kunne da være meget spændende at komme over og se det, ikke? Og så gik jeg ind og så fulgte jeg deres Facebook-side, hvor man kunne se deres første chauffør, der var over at køre. Hvad han lå og lavede, og hvad han lå og kørte med. Og bare for nogle strækninger, han lå og kørte, jeg tænkte, det begynder at lyde lidt spændende. Også fordi jeg som barn, der havde min morfar, han fortalte om, at han skulle kraftigt ikke være værnepligtig. Så han stak af til Sverige, og han har været ude at sejle som sømand og alt muligt, ikke? Så det lå også sådan lidt i mig, at man skulle ud og opleve verden, ikke? Så jeg tænkte, det kunne godt være, at jeg lige skulle prøve det der et år bag i Canada, ikke? Det blev så fruen så ikke så glad for, når man fandt ud af, at det ville han sgu alligevel, ikke? Så hun sagde, okay, nu har du fået lov, nu har jeg sagt, ikke? Så smut du bare afsted med dig. Så du tog til Canada et helt år, uden at se fruen, eller hvordan gik det? Nej, hun var faktisk med at køre et år. Eller ikke et år, hun var med at køre i 3 uger, hen over sommeren næsten. Og vi har haft nogle fantastiske ture. Altså hun har været med mig ned til en fast kunde, vi havde med min televisionsdel ned til Illinois, ned til noget, der er en lille by, der hedder Alton, der ligger ud til Mississippi-floden. Og så lå vi og hentede Camex op til Toronto på tilbagevejen. Og så har hun været med til at køre en vogn, der var fyldt op med planter til 2 forskellige planteskoler oppe i det nordlige Canada. Det var super fedt, når man så kommer frem sent om aftenen, og planteskolen den er lukket, man holder ude foran, ruller lige vinduer ned på sådan en halvdun sommeraften i Canada, og så kan man høre bæverne over i dammen over ved siden, de ligger og knæver, ikke? Ja. Det er jo fantastisk. Det er jo en vild natur, der er omkring en oppe i Canada. Hvad er din status i dag?
Er der frue, eller er det ikke frue, eller? Jamen, status i dag, det er jo, vi blev gift undervejs, ja. Er det rigtigt? Ja, jo tak. Jeg tænkte, nej, men hun har været derovre et år, ikke, og hun kunne holde en ud, og hun gerne ville stadig have en, når man kom tilbage. Så tænkte jeg, så må hun nok hellere putte en ring på fingeren, og hun ligesom siger, ligesom en lille belønning, kan man sige, ikke? Fedt. Tillykke med det. Jo, tak. Så i 2018, der blev vi gift. Og så efterfølgende, så fik vi også en søn. Hvad siger du? Ja. Den unge trucker er blevet far. Ja, det går jo stærkt lige pludselig på 5 år. Tillykke. Jo, og så fik vi også et hus for 2 år tilbage. Fedt. Hvad er der ellers sket? Hvad laver du jobmæssigt i dag? Jamen, det var jo sådan, at da jeg kom tilbage fra Canada, så kunne jeg rigtig godt lide det internationale miljø. Og det der lidt med at ligge og køre for danske fragtmænd og se den samme rute dag ud dag ind. Altså, jeg var glad for min rute i Helsingør Indre By, ikke? Men det var ikke det samme som Canada og Nordamerika. Så da jeg fik mulighed for at få en stilling ude i lufthavnen hos SAS, der sagde jeg til som bagageportør. Og efter jeg havde været derude et stykke tid, så var jeg ikke lige helt sikker på, om jeg skulle være derude. Så jeg tog et lille afbræk og arbejdede for City Container. Jeg havde altid en drøm om at køre flakbil. Og de gav mig mulighed for at køre flakbil med lang påhængsvogn. Så når jeg kørte med fuld træk, så kunne jeg faktisk have 3 12-kubiks kasser stående på vognen, uden problemer. Men jeg har godt mærket, at lufthavnen, det var sgu lidt sjovere at have det der internationale miljø der. Så der hoppede jeg tilbage, og så tog jeg faktisk en uddannelse som lufthavnsoperatør. Som er hvad? Ja, lufthavnsoperatør, det er, når du er færdig, så står du faktisk færdig som lasteansvarlig. Du er ansvarlig for at laste flyveren efter gældende luftfartsmyndigheder og regler og alt sådan noget, og sørge for, at den går til tid. Spændende. Ja, og så lærte jeg også at skubbe flyver undervejs. Så er man læsset. Så er man læsset. Jeg har prøvet at skubbe en kæmpe 57'er med fuld læs på. Det er lidt tungere end en lastbil. Der skal stå lidt mere på bremsen, og begynde at gå ned ad bakken på rullevejen, når man ikke havner over de andre flyver. Så jo. Fedt. Og hvad skete der så? Jamen, så kom corona, jo. Og det ødelagde jo lidt min lufthavnsdrøm. Og jeg var ikke så meget for at komme ud og køre bil. Og så jeg et jobopslag hos OK Olie. De søgte en chauffør. Og så tænkte jeg, mit EU-bevis det er udløbet, og mit ADR-bevis det er udløbet. Så jeg tænkte, jeg sender den bare, og så se, hvad der sker. Så ringede de. Utrolig nok, så ringede de til mig og siger, vil du ikke komme til samtale? Så siger jeg, jo, det vil jeg da gerne. Og så alt det, de kunne tilbyde, og alt det, de kunne give en, det lød rigtig spændende. Og så fik jeg også mulighed for at komme ud og køre med dem i 4 dage. For ligesom at mærke det, ligesom se det der med at fylde fyringsolie på, for slanger for bilen af, og jeg arbejder med det, og de siger, du har da god fingersnit, er det ikke noget for dig? Så siger jeg, jo, det vil jeg da gerne. Så jeg underskrev en kontrakt med dem, og de har faktisk på en eller anden måde gjort, at jeg kom tilbage i førerhuset igen. Fedt. Så jeg glæder mig til at komme i gang igen. Vi siger tak til OK Benzin. Ja. Jo. Ja, spændende, men jeg synes, det er mega fedt. Det er fedt at høre om det her. Vi kan sagtens lave en opfølgning. Der er masser af muligheder at komme derover på. Og jeg har sikkert nogen, jeg kan trække nogle tråde, jeg kan trække i måske, hvis man er interesseret i det stadig, hvis de stadig sender folk derover. Ja. Det kunne godt være. Men skal vi ikke lave en aftale, at vi to ses igen, når du er ude at køre igen, så kører med en dag? Hvis OK giver god OK for det, så kan du godt komme. Vi elsker OK Benzin. Dette program er lavet i samarbejde med OK Benzin. Vi må se. Lad os prøve det. Jeg vil sige tusind tak, og så ses vi snart igen. Pas på dig selv, og husk at holde afstand. Ikke kun i trafikken. Vi ses. Er det godt? Det er lige ude. Hej. Tusind tak til Markus, og jeg tror, at hvis I har interesse i at følge op på det her program, eller finde ud af, hvordan I kommer afsted, Markus har nævnt en masse ting, så i beskrivelsen af den her film, der ligger der nogle link til, hvordan I kan komme afsted, og hvem det er, I skal have fat i, for at komme afsted til USA, for at komme i praktik. Med det i tankerne, så vil jeg sige tak for i dag. Tusind tak, fordi I følger os. Husk lige like og subscribe. Det er det, der driver mig. Det er det, der giver mig lyst til at lave meget mere til jer i fremtiden. Pas på jer selv, og så ses vi i næste program, hvor vi skal besøge en trailerproducent i Aalborg. Jeg håber, vi ses snart igen. Pas på jer selv, og husk at holde afstand, ikke kun i trafikken.